derhjemme. Jeg vil gerne præsentere vores første taler, vores første gæst. Han er medlem af Folketinget for SF. Han er menneskerettighedsordfører, så det er meget passende, han har valgt at stille op her i dag. Men udover det er jeg også meget glad og beæret for, at han er her i dag. Han er en mand med holdninger. Han er en mand, der står fast ved sine principper. Han giver ikke afkald på den. Jeg vil gerne præsentere for jer og tage godt imod Kamal Qureshi. Tusind tak. Jeg skal lige skifte. Nu skal jeg se, om jeg kan sige det rigtigt. Med Irani Hastam. Tusind tak for, at jeg kan få lov til at tale i dag. Og tusind tak for, at I bliver ved med at insistere. På trods af sommerferie, på trods af regn, sol og godt vejr og andet, der trækker, så bliver I ved og ved og ved. Det skal I have rigtig, rigtig mange tusind tak for. Vi skal have tak for, at I bliver ved med at insistere på et reelt demokrati i Iran. Jeg er glad for, at der er så mange, der er samlet her. Og vi er samlet i dag, fordi vi ønsker en verden, og ikke mindst et Iran, som er demokratisk og frit. Et Iran, hvor mænd og kvinder har lige muligheder. Et Iran, hvor seksuelle mindretal ikke bliver hængt fra at elske, men hvor kærlighed er en menneskeret. Og måske vigtigst af alt, et Iran med frie og lige valg. Et iransk folkestyre. Folkestyret er en universel ret og en pligt. Men desværre er millioner af mennesker omkring i verden, og igen, ikke mindst i Iran, frarøvet den meget basale ret. Mine egne rødder går tilbage til Indien, og for år tilbage var mine bedsteforældre en del af kampen imod et brutalt og uretfærdigt koloniherredømme. Et koloniherredømme, hvor mennesker, der kæmpede for frihed, blev sat foran kanoner og sprængt i luften. Deres historie har lært mig, at kampen for et folkestyre kan være hård, og kan være lang, og kan være brutal. Deres historie har lært mig, at dem, der sidder på magten, uanset hvor uretfærdigt og udemokratisk de er, vil bruge alt, hvad de kan, alle midler, de kan, for at blive ved med at sidde ved magten. Men, og heldigvis for det, har mine bedsteforældres historie også lært mig, at kampen ikke er forgæves, og dem, der dør, ikke dør forgæves. Godt nok har den mange omkostninger, og for enkeltfamilier, og for enkeltpersoner og nogle familier, har det fatale og skrækkelige omkostninger. Men det vi skal huske på, både nu og holde fast på, når vi i dag og i fremtiden retter vores blik imod Iran. Den iranske autoritære, udemokratiske styre, uanset hvor stærke og brutale de er, de kan overvindes, og de skal overvindes. Folket skal have magten, som de fik den i Indien, som de fik den i Sydafrika, får de den også i Iran. Det kan I være helt sikre på. Det er ikke så længe siden, at man i Iran har haft et valg. Men det var ikke et demokratisk valg. Det er det hverken, når man vælger kandidater til parlamentet eller til præsidentvalget. Og problemet er ikke kun, at der bliver snydt med stemmerne. Det er kun ét problem. Men det største og det virkelige problem er, at der øverst op sidder nogle magthavere, som ikke er på valg. For deres navn er slet ikke på stemmesedlen.
I et folkestyre er det anderledes. I et folkestyre er det folket, der har den største magt. Folket, der har magten til at ændre loven og til at lave nye love. De har retten til at indrette samfundet, som de ønsker det. I et folkestyre har hver enkelt borger også sin ukrænkelig ret til at forme sit eget liv, som han eller hun ønsker det. Retten til at bestemme over sit eget liv og sin egen krop. Præstestyret i Iran accepterer ikke iranernes ret til at bestemme over deres eget liv. Kvinderne har ikke ret til at klæde sig, som de vil, og bestemme over deres fremtid. Unge mænd bliver hængt ved siden af hinanden, fordi deres eneste forbrydelse var at blive hængt hinanden. Efter valget i Iran har der været meget opmærksomhed omkring demonstrationerne i Iran. Men når jeg står her i dag, er det ikke for at tale for den ene eller den anden præsidentkandidat. Når jeg står her i dag, står jeg her, fordi jeg er imod Irans styre og Irans styreform. Punktum. Jeg står her i dag, fordi jeg ligesom jer vil støtte dem, der kæmper for indførelsen af et iransk styre med lige muligheder for alle kvinder og mænd. Et iransk styre med beskyttelse af mindretalsrettigheder og med frie og lige valg. Kort sagt, jeg står her, fordi jeg støtter indførelsen af et reelt demokrati i Iran. Med Irani har. Tak til jer. Tusind tak.